Må jeg lige se. Min er altså også en halv tom nu. Hvordan? Den er god! Er det rigtigt? Den smager sikkert. Sponsoret af McDonald's. Hej alle sammen, velkommen tilbage til den her video. I dag der har vi simpelthen Fiona, når det her er Fionas kanal, så... Hej alle sammen, velkommen til Fionas kanal. Der har vi Anders Theodor og Isabella Haugeby med. Gamle indehaver af Isab 33-60. I dag der skal vi gøre os klar til noget forårsfest, så vi begynder bare at lægge mig op nu. Forårsfest? Det lyder faktisk sådan, at vi bliver ikke kørt. Er det ikke vinterfest? Jo, jeg tror det. Nå. Vi har købt... Jeg har købt på mig. Og resten, I skal lave med mig. Jeg købte for sådan 130 kroner. og vi skal bare gøre os klar til fest, og Anders er godt i gang. Det er fordi, jeg ved, at det er mig, som kommer til at tage længst tid. Det er det nemlig, fordi jeg gider ikke gøre det. Jo, jeg vil gøre det. Vent, hvad? Ej, jeg finder mig ikke godt på den her. Jeg skal nok gå vent med hver dag. Så vil du gerne få det. Tak. Okay, skal vi gøre det? Jeg tager den på i morgen, da jeg er ude at løbe. Skal du løbe? Ja, jeg gør det. Hold da. Hun skal lære at stole på mig. Nå. I dag har jeg også min sleek-hejl, er den ikke klar? Er jeg blå? Ja. Du må godt prøve at swatche selv. Du kan bare se, hvor man kan. Okay. Pres nu til, det gør man på en tak. Jeg var nede og købe Mac Girl til folken. Så der er cheeseburger og... Jeg kan ikke lide cheeseburger, så fik jeg cheeseburger. Det var godt, du sagde det. Du er nødt til at skrive det, fordi jeg sad og købte cheeseburger til dig. Ej, det er okay. Jeg kan ikke godt spise dem. Jeg kan lade lige en lækker, hvis du ved ikke det her burger. Det var fjerbald. Okay. Og vil I ikke lige minde mig om, at jeg skal huske at bestille en bagel? Sidder jeg og spiser to cheeseburger og rykker en milkshake. Og så skal jeg også have en halv pizza. Jeg skal smage på den der halv pizza, for jeg gider ikke købe noget. Det er okay. Vi skal til forårsfest. Nej, det hedder det ikke. Vinterskostræk forårsfest. Februarfest. Det er fordi, det plejer at hedde forårsfest, fordi det er altid engang i sådan april, maj måned. Men det er det ikke. Ikke i år. Det er det stresser mit liv nogle gange. Hvorfor? Så skal du se, hvor meget jeg tager på, når det er. Jamen, jeg kan ikke finde ud af det, okay? Nå, okay. Nogen, der har en sjov historie, jeg gerne vil dele. Jeg vil gerne fortælle det. Nej, jeg vil gerne se hjemme ellers. Jeg skal lige hurtigt fortælle den historie, som jeg allerede fortalte jer. Ja, okay, okay. Jeg skulle på McDonald's, som I nok ved. Hvor er de henne, hvor den er? Og købe de der ting, og så siger jeg, hvad jeg skal have, og det er sådan voldsomt meget, ikke også? Og så siger hun, ja, det er fint. Og så siger hun, vent. når jeg er forresten. Men så da jeg skal til at have min bestilling på McDonald's, så står der sådan 10 på vores alder, 13 og 15 eller sådan noget, ved siden af, og så råber hun op, ja, der er 4 cheeseburger, 2 hamburger, 2 medium chokolade milkshakes og 1 medium banan milkshake. Ja, jeg skulle så banan milkshake. Og så står jeg der. Jeg synes, det er lidt pænt. Lidt, Fiona? Lidt pænt. Jeg synes, det er kort en lille smule pænt. Lidt. Ja, bare. Jeg prøvede, okay? Jeg prøvede. Okay, se, du gør det. Du kan også lave en halo. For eksempel her, ikke? Du kan, det gør jeg også lidt. Du kan tage for eksempel den der ude i hver sådan lille yderkorner her og inde i. Og så ind i midten, så kan du lægge den hvide der. Okay. Start med en lyserød og så bare puff. Ej, nu skal jeg så finish den her. Hvor lang tid har vi? Har vi en halv times tid? Nej, ikke mere. Er det lidt 40 her? Minutter. Tak. Halv time gør vi det sammen. Hvad? Ikke noget. Hvad for noget? Ikke noget, jeg er dum. Hvad for noget? Jeg siger ikke noget. Jeg kan ikke gøre, hvad jeg siger. Men det er pænt på den ene side, men krop på den anden side. Nej, Isa, du er altså blinde. Nej, Isa, lad være. Du er altså blinde. Isa, stop. Jeg kan også godt lukke det her øjenlåg, men jeg kan ikke lukke det andet. Se, okay, så lukke begge øjne, så skal jeg nok gøre det for dig. Okay. Vent, så skal jeg ned træ. Jeg skulle til at spise den her. Hold it up, så får du ikke en lås. Det er bare ingen mening, sådan, what?
Don't you worry, don't you worry, child. Heaven's got a plan. Okay, nice. Okay, vi kunne bare også. Heaven's got a plan for you. Det var faktisk engang min yndlingssang. Jeg ved ikke, hvem der har det. Det er sådan noget, jeg hørte på vej til Sverige eller sådan et eller andet. Don't you worry, don't you worry. Åh, men er det der Brotter så? Hvad? Er det ikke det, man bruger til at kogte? Jeg har lagt så fint. Nå, det var den der, du mente. Ja. Okay, okay, så er jeg mere rolig. Jeg tror, det var den der, du mente. Er det der ikke en blush? Nej, det er blush. Den er fucking. Det er en brun blush. Okay, hvad for det? Er det lige meget, hvilken af de her, jeg tager? Skal man ikke tage den der? Tag den der. Den har også en lille grub, så den kan vi lige godt bruge. Woo! Den er ret orange, den der. Det er okay, så må du bruge på orange. Ja, ja. Jeg kan ikke huske, hvad man gør. Jeg har set det på YouTube, okay? YouTube. Don't you worry, don't you worry, child. Så jeg tror faktisk, du er bedre end mig til at lægge sådan der øjenskygge. Fordi jeg kan slet ikke finde ud af det. Hvad lige, må jeg lige se? Jeg må ligge lidt højere op. Må jeg se? For langt nede. Lidt. Kun lidt. Sådan. Prøv at sådan. Gør din kraftigere heroppe. Det er sjovt. Men det er... Ej, Isabella. Hvad er det, jeg gør forkert? Hvad gør du ikke? Du skal ikke gøre sådan her og male dem. Du skal sådan... Plejer du at bruge den her til bronzer? Faktisk ikke, nej. Undskyld. Den er også stor. Ja. Jeg venter lige din glæder jeg til at komme til fest. Jeg føler ikke, jeg snakker om noget rigtigt sådan der. Nej, okay. Lad os snakke om et seriøst emne. Okay. Du snakker om fedme og hvor dårligt det er at spise McDonald's. Ja, det er utrolig usundt. Plus du støtter Donald Trump. Jeg har altså ikke nogen små penge, så jeg kan ikke købe noget derinde. Nej, det er også. Jeg har en halv tænser. Pludselig fik 22 af min mor. Åh, du er heldig. Oh my god, man. Pris, jo. Hun er sikkert. Jeg tror, hun er helt sikkert kontant. Hun er altid kontant. Du er ikke. Ja, sådan har jeg det også. Bare sådan. Tull. Jeg skal ud og løbe med den morgen. Hvad er det, du siger? Okay. Tænk på det, jeg tror. Det er fordi sidste gang, så lavede jeg lidt sjov. Det er jo ikke. Altså, hvis du allerede har noget sjovt en gang, så skulle man heller ikke tro på den næste gang. Nå, nej. Det er Peter Ulland, ikke? Jo.